danske folkeskole. Her er TV2 Dok. Jo, du kan så. Du ved godt, hvis sådan et ord, det ender på T. Jeg har nok rigtig meget brug for hjælp. Som spilde lidt af tiden, hvis hun skal bruge så meget tid på at hjælpe dem. Nogle gange så kan det godt kræve rigtig langsomt. Men det er fordi, man skal jo have alle med. Jeg kan komme videre med min historie. Man har ondt i hånden af at sidde og have haft den op i lang tid. Jeg kan ikke. For det er svært at følge med i timerne. Hvad skal jeg skrive? Du skal skrive svar. Ja. Kan du ikke det? Det synes jeg er lidt irriterende, så skal vi høre på forklaringen igen og igen, selvom vi har forstået det. Det går ikke ret godt, det der. Jeg tror ikke lige, jeg har hørt det. Spildtid. Meget spildtid. Rigtig meget. Der sker ikke rigtig noget. Jeg begynder at kede mig. Det her, det er hver eneste time. Så bruger vi en masse tid på, at Jan han skal skælde ud på dem. Så det er ærgerligt, fordi jeg kan godt lide at skrive. For 10 år siden var det slut med at niveaudele eleverne i folkeskolen. Enhedsskolen er født. Det er nu politikernes ønske, at lærerne underviser de dygtige og de svage elever i den samme klasse. Det er svært. Hey! Det vil i virkeligheden umuligt. Om 2 minutter, så samler jeg ind. Med så stor en børneflok, der er så forskellige. Nu skal I stoppe. Både i måden, de lærer på, og hvad de kan. Det er jo sådan en rimelig gennemsnitlig dansk folkeskole. 26 elever. Det er mange børn at have i en klasse. Også fysisk, fordi de vil være store børnene, så de fylder os meget. Med far for at lyde sådan rigtig moral, så tror jeg, der er rigtig mange børn, der kommer for sent i seng, og som kommer ud af døren på en dum måde. Nu skal I simpelthen have til at vågne op. Som jeg faktisk ikke tror får sat sig ned og spist ordentlig morgenmad. Du skal have været noget tidligere i seng, Dane. Det er 10 i 2 kampe, eller hvad? Det stod SB. Der er også mange børn, der kommer for sent. Mahia og Johnny, de kommer næsten hver dag for sent. Jeg kan aldrig stoppe det. Kom os på dem alle sammen. Der var også en gang, hvor jeg kom 10 gange for sent. Så skulle jeg give flødeboller. Alligevel sagde han modigt. De kommer ind og forstyrrer og sådan noget, og så skal de til at have skæld ud, og det bruger også noget af tiden. Så det er lidt træls. Det er jo nok, fordi det er blevet sværere som forældre at gå ind og stille de her krav til børnene, eller holde fast i, jamen altså, klokken det, der er du på dit værelse, der er du i din seng. Jeg tror, alt for mange får lov til selv at styre det. Nu skal I ikke være så trætte og så kedelige. Jeg er for eksempel rigtig slemt til at sidde og se fjernsyn rigtig længe. 12-tiden nogle gange, og tidligere nogle gange også senere. Så tænder jeg bare fjernsynet næsten, og så sover jeg ikke rigtigt. Johnny, du kan simpelthen ikke se noget, når du ligger sådan hen ad bordet. Man kan ikke gå ind og så forvente, at samtlige elever er der, at de er klar til at modtage undervisning. De har fundet tingene frem. Gud, hvor I keder. Altså, dagen kan jo tit starte med at spørge, hvad skal vi have? Der sidder man helt masse, der ikke lige har fået lavet deres ting. Halvdelen af klassen har nogle gange ikke lavet lektier. Afleverer du? Jeg er ikke færdig med det. Det her det er lektie. Det er noget, I burde vide. I har læst historien. I har svaret på spørgsmålene. Sådan en lille bitte ting, som ikke har blyanter og viskeleder og sådan noget, men det skaber en masse uro. Hvad her mangler du en blyant? Rikke eller Olum. Hvad her, hvorfor er det lige, du aldrig har en blyant? Så er det meget svært sådan, egentlig at få opmærksomheden og få kommet igennem det, man skulle komme igennem. Hey, 7. A, prøv lige at skrue ned. Jeg prøver lige igen. 7. A, prøv lige at være stille. Jeg prøver lige en gang til. Vil I godt tie stille? Også dig, Kasper. For jeg gider ikke høre noget lige nu. Ro. Arbejdsro. Hey. Prøv lige at skrue ned. Der er mange sådan forskellige typer og sådan noget. Der er for eksempel nogen, som ikke er så dygtige, og så er der dem, der tit laver ballade og sådan noget. Og så er der stille, og piger vi er mest sådan stille. Og så er der dem, som altid sådan råber op og sådan noget.
Og så hele tiden, så skal Daniel og Martin have hjælp til et eller andet. Okay, så kan jeg har nok rigtig meget brug for hjælp. For det er svært at følge med i timerne. Det er meget svært. Jeg kan ikke finde noget, der er. Jo, du kan så. Du ved godt, hvis sådan et ord, det ender på T, ikke også? Ja. Så. De sidder tit sammen med hende og laver noget. Men det kan godt nogle gange sådan spille lidt af tiden, hvis hun skal bruge så meget tid på at hjælpe dem. Prøv. Martin, hvad? Hvis man skal tage udgangspunkt i det enkelte barn, og det skal vi jo, så er det vel ikke det optimale for sådan et par drenge. Meget af tiden, så tror jeg, at sådan nogle børn må opleve, at de er opbevaret. Prøv, Daniel. Prøv, skriv det. Jamen, jeg ved ikke, hvad jeg skal lave. OB. Det er ikke følsomt. Den tid, hun står for klar, når der keder jeg mig. Bare venter på, at vi skal lave noget, så kigger jeg bare i luften. Det bliver jeg bare nødt til. Daniel har jo gået her altid, og har jo haft timer i støttecentret. Men så falder det jo fra, når de når en vis alder. Altså, så er der jo ikke engang det. Og Daniel er nu der, hvor han er jo ikke nogen steder. Altså, han er inde ved mig. Og det er så det, han får. Det er det, jeg kan prøve at nå at give ham. Som jo slet ikke er godt nok. Jeg tænker, at det er ærgerligt, at jeg ikke kunne følge med. Hvis jeg vil lade diktat, så der er nogle af ordene. Nogle af linjerne, de hopper helt fra. Daniel, du skal skrive svaret. Kan du ikke det? Ja, det kan du godt. Prøv at tage dem der, fordi du kan altså godt. Ja, du kan godt. Jeg skal blive meget bedre til at læse alt det der. Det betyder meget, hvis jeg skal have en uddannelse. Han rykker ikke fagligt overhovedet, og har vel ikke gjort det længe. Og så må man jo konkludere et eller andet sted, at så er tilbuddet ikke godt nok. Så er det jo ikke bedst for sådan et barn, som har så svært ved at fungere på den måde, som vi laver skole. Det er jo at gøre barnet en bjørnetjeneste. Udover at barnet jo render rundt og er pløkforvirret og måske ikke helt selv kan finde ud af det, så får man yderligere al den der negative kontakt til. Jeg synes ikke, det var voldsomt meget, du fik lavet. Jeg har ikke så mange år tilbage i skolen i at lære at skrive og læse. Så derfor har jeg brug for meget hjælp. Så meget, så jeg overhovedet kan få. Hvis han skulle fortsætte i 8. klasse hernede, så vil det bare være et stort langdrag, han skal trækkes igennem. Fordi det vil ikke være meget forbedring. Altså, lærerne og selve skolen gør, hvad de kan. Men hvis man ser på det større, så spiller den kommunale skole, så spiller de for lidt. Nogle gange, så kommer ikke lige så hurtigt, som du gerne vil have det, fordi der er også andre. Ja. Altså i virkeligheden, så vil jeg gerne kunne sidde ved siden af dig nogle gange, når vi laver sådan nogle ting, ikke også? Men der er så at sige 10 andre, der gerne vil have hjælp, ikke også? Ja. Jeg synes godt nok, det går fremad. Men det er jo ikke ens betydning med, at der ikke er nogen problemer. Skriv, Martin. Men du ikke kan finde på noget, så skriv bla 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 bla. Og hvis hun skulle trækkes med ham i 8. klasse, så ville det være en kamp for at sørge for, at der skal vise særlig hensyn. Og det synes jeg, det er meget at kræve af en lærer af så mange elever. Jeg tror da ikke altid, det er nemt at være ham. Jeg tror, det er svært. Jeg tror, det er svært at sidde og se på nogen, som kan noget, man gerne vil. Og det er klart, der skal tages hensyn til alle, der er i klassen, og når de kører med så store klasser, som de har i dag, så er der nogen, der kommer bagud. Og Martin er altså en af dem, der får større og større vanskeligheder ved det. Bine, hun har jo kørt så meget, hun kan for at hjælpe mig. Men altså, når vi begynder at komme op i 9. og 8. klasse, så ender det med, at jeg ikke kan følge med mere. Så derfor skal jeg på efterskole. De ved jo godt selv, hvor de er og hvad de kan. Så han er sådan rigtig glad for, at nu skal han faktisk være sammen med nogle andre børn, der har det lige sådan, og være på en skole, hvor de underviser ham så meget i dansk og matematik, som han har brug for. Jeg synes, det er synd at se, hvor mange elever, der bliver tabt bagefter. Jeg synes, det er synd, at der ikke kan gøres mere ved det. Så kunne man måske styrke dem i stedet for ved at samle dem. Og være i en skole, der rummede en på en anden måde, hvor læreren kunne tilrettelægge sin undervisning helt og holdent efter, hvad de har brug for. Så bliver det jo en succesoplevelse, fordi så oplever de jo rent faktisk, at her er de sammen med nogen, hvor de godt tør. Nogen oplever måske ligefrem at være den bedste for en gang. Ja, det er jo det. Vi sidder også. Det er jo
Hvis for mange børn kommer til at gå hjem med en følelse af ikke at være blevet set, ikke at være blevet hørt, ikke at have lært noget i dag, så ved jeg da ikke, om det er særlig smart med rummelighed. Altså. Sidste år blev folkeskoleloven lavet om. Politikerne ville have, at flere svage elever skulle rummes i de normale klasser. Til gengæld fik lærerne bedre mulighed for at dele børnene op i hold, men kun i begrænsede perioder. Hvis vi skal lave holddans. Man har jo nedlagt mange steder, hvor man har kunnet rumme børn med forskellige indlæringsvanskeligheder, med andre specifikke vanskeligheder. Det kan også være børn, der mistrives. Det kan være et barn, der har det frygtelig skidt på grund af nogle ting i hjemmet, som i virkeligheden havde bedre af at være et helt andet sted, end i det her tumult, hvor alting nogle gange er kaos. Altså sådan et barn vil man jo frygtelig gerne nå at have meget kontakt med, opmærksomhed med, men man vil også gerne lige nå alle de andre. Jeg har haft perioder, hvor jeg tænkte, at jeg laver mere socialpædagogisk arbejde, end jeg egentlig underviser lige nu. Det er godt at have haft sådan en uge, hvor jeg tænkte, hvornår har jeg egentlig undervist? Der er mange problemer med at rumme, specielt de utilpassede børn. Nej, jeg gider ikke rigtig i skole om morgenen, fordi jeg plejer så længe. Dem, som har svært ved at fungere. Det er, når jeg stået op sådan, så gider jeg ikke rigtig til at tage tøj på, så ligger jeg bare i sengen. Det må man sige var en skraber. Er det noget? Godmorgen, John. Godmorgen. Har du så godt? Og så til sidst så siger min mor, du skal altså i skole nu. Og så går jeg i skole. Vil det være, det ringer sådan cirka også om 2 minutter. I forhold til planlægning, så tager vi konsekvent udgangspunkt i, hvordan får vi det til at fungere for de utilpassede unge. Johnny, du simpelthen ikke lave noget, når du hele tiden kigger på mig her. Nej, du skal ikke se så forurettet ud. Sid ordentligt på stolen. Jeg har da lavet meget her. Du har ikke lavet ret meget. Du skal... Jeg ved det ikke. Nogle gange er det sådan kedeligt, og så gider man ikke rigtig at lave noget. Nu står jeg her, så er det mig, du kigger på, hver gang du vender dig om. Så tror jeg ikke på, at du gør det så meget. Ja, der sker ikke rigtig noget. Jeg begynder bare at kede mig. Han kan ikke koncentrere sig, og han får ikke rigtig lavet noget. Altså heller ikke derhjemme, vel? Ved du hvad? Du skal stille. Ja. Så hele tiden forholde os til, hvad kan vi gøre for at få dem med? Hvordan kan vi tilrettelægge tingene? Og først, til aller sidst, så kommer man sådan til at tænke over, Gud, vi har faktisk også en hvad gør vi egentlig med alle de her børn, som fungerer? Og med alle de her børn, som måske har brug for noget mere? Nogle gange så kan det godt køre rigtig langsomt. Men det er fordi, man skal jo have alle med. Det synes jeg er lidt irriterende, så skal vi høre på forklaringen igen og igen, selvom vi har forstået det. Sådan spilde lidt af tiden, hvis hun skal bruge så meget tid på at hjælpe dem. Spildtid. Meget spildtid. Rigtig meget. Hvis man skal have hjælp til et eller andet, man sidder og terper nogle regnestykker eller et eller andet, og lige pludselig kommer der lige et eller andet, man ikke helt kan huske, hvordan det var, man skulle gøre. Og læreren sidder over hos en eller anden, som har meget svært ved at følge med, og der sidder læreren hele timen, ikke? Og så sidder man en halv time med hånden op eller sådan noget ud, før man får hjælp også. Det er jo spild af tid, det er jo klart. Forstår I slet ikke, hvor jeg vil hen? Er der nogen, der kan det, jeg beder om? For Ras, han går helt i stå. Hvem kan det? Hvem? Prøv lige at sige stille, fordi jeg vil simpelthen lige have jer til at fatte det der med at være sådan lidt i stemning. Vi fatter det. Nej, det gør jeg ikke, fordi... Vi fatter det. Jamen, det er for eksempel, hvis jeg har forstået det. Og så Daniel eller Martin eller Marie eller Kasper eller nogen, de ikke sådan helt kan fatte det, så sidder man sådan, at jeg har fattet det, og kan jeg ikke bare begynde. Det kan jeg ikke rigtig tage hensyn til, fordi jeg skal lige have alle de andre med. Og hun kommer til at sidde længe og kede sig, kan man sige, fordi inden jeg får alle med, ikke, der er hun jo et helt andet sted inde i sit hoved. Altså. Johan, jeg vil gerne have, at du tiger stille. Hvis man sidder en halv time med hånden op, så begynder man også at kede sig, og så begynder man at snakke, og andre begynder at snakke, og der bliver enormt meget larm i klassen. Så er der rigtig mange, og også mig selv en gang imellem, som tager mig svært ved at tie stille i timerne, og der er enormt meget uro og ballade i timerne og sådan noget. Ikke? Og så er det klart nok, så er det også svært for dem, som gerne vil lave noget, og få det lavet, og det er også svært for dem, som har svært ved at lave det, fordi de ikke kan finde ud af, så er det også svært, ikke? Når alle råber og larmer og løber rundt og sådan noget, ikke? Jeg har jo sagt, at vi skal på lejrskole i Thyborøn. Og vi skal nu går vi i gang. For resten, så vidt jeg ved, så er de en plads over ved siden af den skønne Anna. Og lad mig sidde her, fordi det er så sødt for ham. Jeg tror, de er anderledes på den gode måde, fordi de kan utrolig meget.
børn i dag tør sige nogle ting og forholde sig til nogle ting og have en mening og har et andet forhold til mig som lærer, end jeg i hvert fald havde til min egen lærer. Så er det Morten Petersen. Det negative er nok lidt, at de allerhelst vil høre sig selv, mange af dem. Det er fordi, jeg lyser. Kasper, jeg spurgte ikke dig. Og det synes jeg, der er mange børn, der kan have svært ved at forstå, at nu er det ikke dig. Jeg siger noget nu, ikke dig. Kasper, det irriterer mig grænseløst, at han ikke kan finde ud af at mærke efter, hvornår det er nok. Det er ikke at skrive, Kasper, det er noget kat, du skal skrive over. Og det irriterer mig rigtig meget med ham, fordi han er kvik. Fine Columbus. Han er rigtig kvik, han er dygtig. Nogle børn har jo overskud til, både fagligt og menneskeligt til, jamen jeg er lynhurtigt færdig, og så kan jeg jo øvrigt godt give mig til at snakke, eller høre noget høj musik eller et eller andet, fordi nu er jeg færdig. Og som kræver opmærksomhed. Konstant. Keder. Så ligger jeg mig hen og bor, så bliver Bine sur. Nogle gange er undervisningen måske på et for lavt niveau, fordi man jo udgangspunktet her, det er jo mange gange den laveste fællesnævner. Så bliver jeg urolig også, fordi det er sjovere, at man bare sidder og kigger ned i bordet. Eventyr, og nu taler jeg, og så lukker du. Jeg er træt af, at han fylder så meget, selvfølgelig. Johnny, der skal du simpelthen ikke sidde og læse og lave noget som helst. I skal gå i gang, og det skal være nu. Og du skal ikke høre musik, så kan du ikke koncentrere dig. Hvad siger du, hvor? Hvis ikke der er fuldstændig ro, så ryger du derover igen. Jeg snakker meget, så råber meget op. Kasper, nu skal du prøve at være seriøs og sådan lige... Fordi jeg keder mig. Jeg drømmer med Patty Morten i munden. Kasper, du stopper dig. Han har da sin andel i at sætte Bine på prøve. Det er der ingen tvivl om. Jamen, jeg siger, det er en umulig opgave. Kasper, nu gider jeg ikke høre dig mere. Nu er der simpelthen lukket. Fuldstændig over for dig. Og Johnny, sæt dig over på en plads. Det er godt, det er ikke mig, det lærer i hvert fald. Og styre 26 elever. Med vidt forskellige baggrunde. Vi tager Ronaldo. Vi skriver ind. Hvis ikke du stopper, så får lov at sidde resten af tiden op. Jeg gider ikke mere. Nej. Desværre så kommer de utilpassede, dem der ikke fungerer til at fylde så meget, at de andre tit bliver sådan lidt glemt. Fordi de opfører sig jo pænt og ordentligt. De sidder jo og generer ikke nogen. Kasper, prøv at tale til dig selv lige nu. Det er ikke dem, der råber op nødvendigvis, eller påkalder sig opmærksomhed. Det er ikke forventninger, det er forventninger. Ikke også? Jo. Det er fint nok at være færdig før de fleste af de andre. Så sidder jeg bare og kigger lidt på, hvad de andre de sådan laver og sådan noget. Og jeg har også nogle gange en fornemmelse af, at det gør hende en lille smule doven i virkeligheden. Altså, at hun kunne yde noget mere, hvis hun blev udfordret noget mere. Kasper, kommer du i gang? Altså, jeg kunne da godt nogle gange bruge et eller andet ekstra at lave, hvis jeg er færdig før. Sådan en stor klasse som min, der er jo nogen, der aldrig får sagt noget. Men helt banalt, så vil jeg bare vide, hvad er menneskelige egenskaber? Hvis man aldrig får brugt sproget, jamen, så bliver man ikke god til det. Så bliver man ved med at være dårlig til det. Jeg er sådan lidt utryg, når man skal sige noget, fordi der er så mange, der kigger på en. Så jeg synes godt, vi kunne være lidt mindre. Jeg kan for eksempel sige meget mere, hvis der er en del af klassen, der er væk. Og jeg ved, jeg nok også kommer til at høre på det til næste forældresamtale. Det gør jeg altid. Du skriver så fantastisk. Jeg kan ikke blive ved med at sige noget. Jeg kan virkelig ikke finde på flere kommentarer. Og den her gang har jeg sagt, hvad siger du til et 13-tal? Så næste år, når jeg nu skal give jer karakter, så bliver det jo ikke noget problem for mig at give dig skriftligt. Desværre så bliver de gennemsnit ret ringe, for jeg er nok nødt til at give dig 0,3 i mundtlig. Det er jo ret ked af, fordi det er jo ikke, fordi du er dum. Men du siger så lidt. Altså, hun kunne godt trænes noget mere i at ture melde sig på klassen, for eksempel, ikke? Altså, fordi hun sidder jo og putter sig. Jeg har prøvet mange gange, hvor jeg sagde til mig selv, nu skal jeg altså sige noget, men jeg ved ikke. Hun skal lige have sådan et par skub i den retning der. Og det kan være, det er noget af det, som der ikke er tid til, fordi at hvis hun bare sidder og er stille, jamen, så bruger man måske mere tid på de andre, som hurtigere melder sig, ikke også? Men de skal ikke deles på noget tidspunkt, altså sådan. Der er ikke noget, der hedder
grundkursus og udvidet kursus eller Det har slags mere. ikke andet, det har jeg ikke andet, forstået. hvad, ikke se, hvis det Nej, ikke andet end, hvad vi selv prøver at gøre, ligesom vi har prøvet lidt i dansk, der de prøver at lave. Det kunne være godt, hvis de havde mulighed for at dele børnene en gang imellem. Og så simpelthen køre undervisning på 2 forskellige niveauer. Er I færdige med at læse? Hvis man har elever i klassen, der har nogle vanskeligheder med en ting, jamen, så kunne man måske samle dem, i stedet for at sige, det her er 8. klasse, og der er nogle krav til 8. klasse, kan du ikke følge med dem, så ryger du bagud. Og så kommer jeg op i 9. og så bliver det bliver bare værre og værre. Jeg synes, det er fint for mine børn, at de er sammen med nogle børn, som kommer fra forskellige miljøer. Det synes jeg kun er sundt. Og det kan jeg egentlig godt lide. Men det kan da godt være, at det så går ud over fagligheden. Hun skal i gymnasiet på et eller andet tidspunkt, ikke? Og er hun nu på det niveau med så mange forskellige børn, jamen der kan de ikke nå omkring dem. Ja, kom pakke sammen. Nej, du går, når jeg siger, du må gå. Synes I selv, der ser ud, som om man må gå her? Så ligger der noget kakaomælk. Det er i dag ikke tilladt i folkeskolen at samle de svage børn i en klasse og de dygtige børn i en anden. Det må vi ikke, fordi det er lidt farligt. Det er lidt farligt at sige, at nogen er bedre end andre. Men er virkeligheden ikke sådan, at nogen er bedre end andre? Altså, jeg er ikke sikker på, at det er så farligt egentlig at tænke, jamen lad os give børnene noget undervisning på det niveau, de egentlig er på. Og det er meget, meget svært i en klasse med 26.